Hej med jer 9. B. Vi har lavet dette screencast for, at I vil blive indført i nogle idrætsfaglige begreber. I vil i dette screencast helt konkret blive præsenteret for nogle idrætsorienterede processer i form af aerobe og anaerobe løbeprocesser, samt koncentrisk og excentrisk muskelarbejde. Disse aspekter af idrætsundervisningen mønter sig på, at I skal få en forståelse for kroppens fysiske arbejdspotentiale via netop disse områder. Løbeprocesser med ilt, de aerobe processer, og uden ilt, anaerobe processer, og muskelarbejde koncentrisk-excentrisk. Screencastet vil gå struktureret til værks ved i afsnitsopdeling at vise de enkelte sekvenser af de forskellige indholdsområder for dernæst at gå i dybden med de pågældende idrætsbegreber. Denne struktur vil forhåbentligvis hjælpe jer til at få et større overblik over kroppens potentiale for fysisk udfoldelse og give jer en større faglig indsigt i idrættens vigtighed i de nævnte idrætsområder. Idrætten hæfter sig på samtlige sider ved fysisk arbejde. Man bevæger enkelte muskler for at gøre denne stærkere, mere smidig og for at få en ret kropsholdning. Alt sammen for et bedre helbred. Selvfølgelig involverer forskelligartet træning også andre aspekter, som forskellige sociale relationer, samfundsfaglige problemstillinger osv., men disse berøres dog ikke i dette screencast. I netop dette screencast fokuseres der udelukkende på det fysisk-anatomiske, indre kropslige aspekt, for at give jer en forståelse for kropslige processer under fysisk belastning. Screencastet gør plads til spørgsmål og refleksion undervejs, hvor I også kommer til at svare på spørgsmål fra mig og os ved at stoppe nogle steder i screencastet. Først vil vi kigge på musklernes opbygning. Musklernes opbygning. I kroppen har vi 3 forskellige muskeltyper, og de deles op i 3. Glat muskulatur, hjertemuskulatur og skeletmuskulatur, også kaldet for tværstribet muskulatur. Jeg vil kort nævne hjertemuskulatur og glat muskulatur, men gå mere i dybden med tværstribet muskulatur. Glat muskulatur er ikke viljestyrede muskler, det vil sige, det er muskler, vi ikke selv er herover, som trækker sig sammen, og er for eksempel muskler, som er i fordøjelseskanalen. Og så har vi hjertemuskulatur, som findes i hjertet, og det er ikke kun her, de findes, og er ligeledes uden for viljens kontrol. Her udfører musklerne det arbejde, som er forbundet med blodets cirkulation rundt i hele kroppen. Tværstribet muskulatur findes blandt andet i armene. Og benene. Og er den eneste muskulatur, som er under viljens kontrol. Det vil sige, at musklen trækker sig sammen, når hjernen giver besked på det. Den viljestyrede muskulatur har endvidere et tværstribet mønster, når man kigger på musklen i et mikroskop. Måden hjernen giver besked på er f.eks. at strække armen er ved de signaler, som der sendes via nervesystemet. Det så I i klippet før. I al bevægelse vil vores muskler arbejde på forskellige måder. Måden musklen kan arbejde på er enten dynamisk eller statisk. Dynamisk arbejde deles yderligere op i 2. Excentrisk arbejde og koncentrisk arbejde. Først vil jeg forklare de 3 forskellige måder, musklen kan arbejde på, og derefter belyse det med konkrete eksempler. Koncentrisk
vi tager stilling til, om albuens bøjemuskel arbejder koncentrisk, excentrisk eller centrisk. Personen hænger stille. Hvilket arbejde udfører bøjemusklen nu? Personen hæver sig op. Hvilket arbejde udfører bøjemusklen nu? Personen sætter sig ned. Hvilket arbejde udfører bøjemusklen nu? Rygsøjlens muskulatur er en meget væsentlig del at få styrket i vores kroppe for at undgå skader og belastninger. Rygsøjlen er en meget fleksibel bøjelig struktur, der optager store kropsbelastninger ved for eksempel vrid, ved træk og ved trykkræfter. Så vil jeg gerne høre jer, hvorfor er det vigtigt at styrke rygsøjlen, udover det jeg allerede har svaret på, og muskelkorsettet, og hvilke muskler sidder der omkring rygsøjlen. Åndedræt. Når vi trækker vejret, bruger vi to muskelgrupper, nemlig mellemgulvet og brystmusklerne. Når vi trækker vejret med maven, bliver brysthulen udvidet. Det er anderledes, når vi trækker vejret med brystet. Her svinges ribbenene udad og opad, når brystkassen udvides. I arterierne findes sanseceller, der er med til at regulere åndedrættet ved at måle blodets indhold af CO2. Dernæst sender de besked til hjerneåndedrætscentret. Hvis CO2-indholdet bliver for højt, trækker vi vejret ved hjælp af det autonome nervesystem. På billedet her ser vi arterierne markeret med rød, venerne markeret med blåt. Åndedrættet hjælper til at støtte rygsøjlen ved repetitioner, altså gentagelser af forskellige øvelser ved at trykke buhulen. I buhulen øges. Nu videre til puls. Pulsen er det, du kan mærke før og under og efter krævende arbejde, hvor pulsen kan føles ved at placere 2 fingre på f.eks. halspulsåren eller håndledet. Disse steder mærkes pulsen tydeligere, da pulsåren ligger tæt ved huden. Hvilepulsen slår i snit omtrent 60 gange i minuttet, og maksimalpulsen slår i snit ca. 200 gange i minuttet. Den maksimale puls er aldersbetonet, dog med store individuelle forskelle. Man siger, at ens maksimale puls er 220 minus alder. Dette vil sige, at en ældre arbejder med lavere arbejdspuls end yngre. Sammenhængen mellem puls og minutvolumen er lig med puls gange slagvolumen, hvor slagvolumen angiver, hvor meget blod i hjertet presser ud ved hvert hjerteslag. Iltoptagelse. En temperatur omkring os på 10 grader er bedst for iltoptagelsen. En høj temperatur og lav pH sænker blodets evne til at binde ilt. Arbejdende muskler er netop karakteriseret med høj temperatur, fordi der omsættes store mængder energi, og ca. 80% af det tabes som varme ved at svide. Jo lavere pH der er, jo mere surt er det, og så er det tegn på, at man danner mælkesyre. Hvad sker der så i kroppen under arbejde? Hjernen får den samme mængde blod hele tiden, uanset hvad vi laver. Under hårdt fysisk arbejde får musklerne mere blod, og dermed også en højere minutvolumen. Derfor må andre organer nedprioriteres, som f.eks. fordøjelse. Når man starter med at løbe, er musklerne i iltunderskud, det vil sige, at man løber på anaerobt arbejde. Efter dette får man en passende ilttilførsel af aerobt arbejde. Når man er færdig, og man er forpustet, betaler man tilbage af den ilt, musklerne manglede i starten. Derfor kaldes det iltgæld, og man er i restitutionsperiode. Ved en hvilken som helst form for fysisk udfoldelse omsættes der energi. Denne energiomsætning er en proces, der foregår i musklerne, og som udspilles enten med ilt, aerob træning, eller uden ilt, anaerob træning. ATP findes naturligt i menneskekroppen, men kun i meget små mængder. Således må ATP gendannes med samme hastighed, som det nedbrydes, for at der kan udføres et vedvarende arbejde. Musklerne kan få energi til genopbygning af ATP ved at nedbryde stoffer, som allerede findes i kroppens depoter,
eller af næringsstofferne, som vi indtager med kosten. Som nævnt før, så har vi ATP, som læres, som findes naturligt i kroppen, men det kan ikke stå alene, fordi når vi har en bevægelse eller en eller anden form for en fysisk udfoldelse, så bruger vi noget energi, og den energi, det er jo sådan noget, der går ud via gennem en bevægelse. Efter den energi, den er blevet brugt, så har vi så et restprodukt, som er en ADP plus P. Den er en videre cyklus i det her forløb, det er så, at vi bruger ADP plus P, og gennem en respiration, enten noget mad eller noget drikke, så får vi energi ind. Og i den proces med energidannelsen, så bliver der igen gendannet ATP, som oplæres i musklerne til senere fysisk vedvarende arbejde. Som nævnt, så har vi både aerobisk træning og anaerobisk træning. Det her, det er en oversigt over, hvad der sker i processen, når man har en aerobisk træning, som jo som sagt er der, hvor vi bruger ilt. Vi har en glukose, som er et sukkerprodukt. Så har vi noget oxygen, som jo er det ilt, vi får ind. Så har vi et ADP-produkt, som er et protein med 2 fosfater. Og så har vi et frit fosfat. Så sker der så den proces, hvor der efterfølgende dannes noget CO2, som er 2 kuldioxid og et oxygen. Og så har vi et H2O, som er 2 hydrogen og 1 oxygen. Og så en ATP. Oxygen og kuldioxiden er jo biprodukterne, som jo så kommer ud via sved eller når vi udånder. Og ATP er så den proces, der er skabt og som læres i vores muskler. Som nævnt har vi også en anaerobisk proces, som jo er processen, når vi arbejder, som er uden tilførelse af ilt. Der har vi et produkt, som kunne være glukose, som er i vores krop indtaget gennem det mad, vi spiser, sammen med et ADP-produkt og en fri fosfat, som tilsammen skaber ATP og et biprodukt bestående af mælkesyre. ATP'en vil så efterfølgende oplæres i vores muskler, så vi igen kan udføre vedvarende arbejde.